her til DC-system. Vi har fornøjelsen af at invitere til en ikke mindre end verdenspremiere på vores nye hus, som er udelukkende er bygget af DC-paneler, som udgør den bærende del. Lad os prøve at gå indenfor. De eneste bærende elementer, der er brugt i det her hus, det er DC-paneler, hvor vi selvfølgelig har komplementeret med en udvendig facade og vinduer og døre. Men ellers det eneste, der er bygget med her, det er faktisk DC-paneler, som vi har produceret lige herovre bagved. Det her projekt, det er et projekt, som er et EUDP-projekt, som er lavet i samarbejde med Aalborg Universitet, Kuben, Brøndby og et arkitektfirma. Og i den her forbindelse, der har vi valgt at bygge et hus en til en. Som I kan se her, så har vi bygget et hus på 115 kvadratmeter, hvor vi kan teste huset for alle de ting, som er væsentlige for dem, så en gang kommer til at bo. Det er altså selvfølgelig energiforbruget i huset, afgasning, hvordan det er brugervenligt, hvordan det er at bo i rumklang og videre. Og til det har vi lavet huset i fuldskalaforsøg, og som I kan se her, så har vi lavet en til en. For at kvalitetssikre vores produkter, så har vi valgt at bygge et hus her en til en på 115 kvadratmeter. Vi er ikke en husbygger, men vi er en leverandør af produkter til byggeindustrien. Men for ligesom at kunne dokumentere, at vores produkter de kan det, som vi nu lover, jamen så har vi valgt egenhændigt at bygge det her hus en til en. Yes. Rent arkitektonisk, der har vi selvfølgelig haft hjælp af en arkitekt, en lokal arkitekt. Vi vil gerne udfordre os mest muligt i forhold til vores produkter, og derfor der har de fået frie hænder til at udvikle eller tegne et projekt, som vi skulle prøve at lave med vores paneler. Og det er så blandt andet resulterer i den her fine tagterrasse. Men kom og kig, så tjekker vi det sammen.